Det her er den første forsamling, vi har i forhold til Tafsir al-Qur'an, fortolkning af Koranen. Og den bog, som vi tager udgangspunkt i, er en bog, som der er skrevet af nogen, som der ikke er længere væk end vores egen moské. Det vil sige, lederen af moskéen set Mohammed Mahdi Khadimi. Og først vil jeg inshallah gerne forklare lidt om selve forfatteren, og så begynder vi inshallah på Surah Hamd. Og efter Surah Hamd, som vi måske nok ikke bliver færdige med i dag, så springer vi lidt i kapitlerne, og jeg skal nok fortælle, hvor vi springer hen. Lederen af moskéen set Mohammed Mahdi Khadimi, som en del af jer måske ved, er født i Isfahan. Men slægten, som han kommer fra, er en familie, som der oprindeligt kommer fra Libanon. Hvis en del af jer har hørt om familien Sadr, set Mohammed Baqir Sadr, set Musa Sadr og en hel masse andre fra den her kendte lærte familie, så er de fra den samme slægt. Det vil sige set Khadimis far, set Hussein Khadimi, en af de rigtig store mujahidin fra Isfahan, der døde lige omkring starten af revolutionen. Og han var en af de store lærte, som dengang Shahen gerne ville dræbe Imam Khomeini, så var han en af dem, der sammen med nogle andre rundt omkring i Iran, skrev et brev til Shahen omkring, at Imam Khomeini var ayatollah. Og det er ikke fordi, han ikke var det før, men fordi det var ikke kendt. En af de ting, som der er i Hausen, er, at nogle gange så er der nogen, der bliver mujtahid, det vil sige, de har ret og pligt til selv at komme frem til de islamiske regler, ud fra Koranen, ud fra beretningerne med folk, de begynder ikke at kalde dem ayatollah med det samme. Det er normalt noget, man kalder dem, efter de har været mujtahid i et stykke tid. Og måske endda også har givet et ijtihad til andre folk. I den iranske grundlov var det, at når der er en person, der er mujtahid og ayatollah, så kan du ikke dræbe ham. Du må ikke give ham dødsdommen. Så for at redde Imam Khomeinis liv, så var der en del af de her lærte, der satte sig ned og skrev det her brev for at redde Imam Khomeinis liv. Ikke fordi det ikke var rigtigt, men man kunne lige så godt have lavet være med at gøre det. Særligt når man tænker på, hvor stor indflydelse Shahen havde, og hvor negativt det ville påvirke de her enkelte personer, at de har gået imod Shahen. Men en af dem, der gjorde det, var Said Hussein Khadimi. Hans far var en person ved navn Said Abu Ja'far Khadim al-Sharia. Hvis der er nogen, der stiller sig spørgsmål, hvor navnet Khadimi kommer fra, at være tjener, det kommer fra den her titel, Khadim al-Sharia, tjener til Sharia, de islamiske regler. Hvilket så er forfatterens bedstefar. Hans far var en person ved navn Said Sadruddin Ameli, og som I kan høre på efternavnet, så kom han fra Jabal Amel i Libanon, kom til Isfahan, hvor at nogle af hans efterkommere blev, som for eksempel Said Abu Ja'far og hans efterkommere til den dag i dag, Said Mohammed Mahdi Khadimi. Og nogle af hans andre efterkommere, blandt andet en, hans yngste søn, Said Ismail, tog til Irak, som blev den familie, som vi så kender som Sadr-familien. De tog deres Laqab Sadruddin, i virkeligheden Said Mohammed Sadruddin, og kaldte sig for Sadr. Og så er der så nogen, der blev i Irak, som I kender til, og nogen, der tog tilbage til Iran. En af Said Ismails sønner, Said Sadruddin, der så var far til Said Musa Sadr, der blev født i Rom. Så det er lidt om familien. I forhold til det her koranvers, som vi startede med, Surah Hamd, så nævner forfatteren først i forhold til de fadal, der er ved at læse koranverset, det vil sige de ting, man kan få ud af at læse koranverset. Og der er selvfølgelig lige præcis det her nævner vi ikke, men hvis I kigger med Fathul Jinan, så er der nogle beretninger, der bliver nævnt, at hvis man for eksempel læser det her bestemte koranvers, så giver det for eksempel så mange hasanat og tilgiver så mange synder osv. osv. Det er en form for fadal, som der er. Det her det er nogle lidt andre, vi kommer til at nævne. Generelt for den her tafsir, så er det meget i punktform. Så hvis I synes, det går sådan meget i punktform, enten at det er godt eller dårligt, så beklager jeg rigtig meget. Men det er ligesom den måde, bogen er bygget op på. Så jeg kommer til at gå lidt efter bogens system. Det første punkt er, at Surah Hamd er det eneste koranvers, som det er obligatorisk for alle muslimer at læse. Og ikke kun, at de skal læse det, de skal læse det 10 gange om dagen. Vi har 5 obligatoriske bønder, og i hver bøn, så skal det læses 2 gange i de første 2 rakaer. Så det er det eneste koranvers, og den eneste del af koranen, der per definition, altså i sig selv er obligatorisk. Vi skal også læse et andet koranvers, både i første rakaer og i anden rakaer, men der er ikke nogen, der har sagt, hvilket koranvers. Men lige præcis Surah Hamd er obligatorisk, både i første og i anden rakaer. Og vi har beretninger, der siger, at
La salata illa bi fatiha til kitab. Der er ikke nogen bøn uden fatiha til kitab, hvilket vil sige surah hamd. Så hvis man ikke læser surah hamd, så har man ikke nogen bøn. Men ens bøn er ikke gældende, hvis man med vilje går udenom det. Det andet punkt er, at der er en beretning, hvor Jabir ibn Abdullah al-Ansari, en af profetens rigtig tætte ashab, spørger ham, eller profeten sallallahu alaihi wa sallam spørger ham, skal jeg ikke lære dig noget om, hvilken der er den bedste sura, som Gud har nedsendt til folk? Det bedste sura, som der er i Koranen. Og Jabir ibn Abdullah siger, selvfølgelig må jeg blive offret for dig, ya Rasulallah, fortæl mig, hvad det er. Og så fortæller profeten, alhamd ummul kitab. Surah Hamd, der er Ummul Kitab. Ummul Kitab, det kommer vi måske til at tale lidt senere om, hvad der præcis menes. Bogstaveligt talt betyder det bogens mor, men det der menes, det er ligesom det, der er fundamentet for det. Det tredje punkt er i forhold til, at Ibn Abbas, en af de kendte ashab for profeten, har nævnt en beretning fra profeten, der siger, inna li kulli shay'in asasan wa asas al-Qur'an al-Fatiha. For enhver ting, så er der et fundament. Og fundamentet for Koranen er surah Fatiha. I en anden beretning bliver det nævnt, at hvis jeg ikke tager fejl af det for Imam Ali alayhi salam, nævnt i Bahar al-Anwar, at hvis der er en person, der læser surah Fatiha 70 gange for en død person, så skal man ikke blive overrasket, hvis personen bliver vagt til live igen. Til den grad. Hvis man læser surah Fatiha 70 gange, så skal man ikke blive overrasket, hvis personen lige pludselig vågner op for de døde. I forhold til det her med Fatiha tul kitab, nu nævnte vi det i en af beretningerne, så bliver det nævnt som et punkt, at det her, det viser i sig selv, at selv på profetens tid, så var det her den første surah i Koranen. Nogle gange er der en diskussion, som der er inden for ulum og Koran, om Koranen blev samlet på profetens tid, eller efter profetens tid, og i givet fald på hvilken måde. De her beretninger viser, at selv på profetens tid, var det her starten af Koranen. Koranen startede med surah Hamd. Nogle af de ting, som surah Hamd kommer ind på, er blandt andet Guds enhed og Guds egenskaber. Det vil sige med andre ord, tawhid. Hvad hedder det, Guds enhed, monoteisme. Det andet er Guds barmhjertighed, hvilket forfatteren siger, Khatami her har skrevet i parentes til Adl, hvilket på en eller anden måde går tilbage til Guds retfærdighed, det at han er barmhjertig. Og det tredje er i forhold til dommedagen. Og det er virkelig de tre punkter, som der fælles for alle monoteistiske religioner. Troen på den ene Gud, troen på dommedagen og livet efter døden, og troen på Guds retfærdighed også, og selvfølgelig også profeterne, men det kan man sige, i og med at det er kommet fra profeten, så indikerer det også lidt det i sig selv. En af de ting, som det også kommer ind på, er i forhold til det her med den rigtige vej, hvad den rigtige vej er, det at man sætter sin lid til Gud, og det at alle velsignelser, som man får, er fra Gud. Så det er nogle af de generelle emner, man kommer ind på. I forhold til tilbedelsen af Gud, i forhold til at vælge den rigtige vej. Og en af de ting, som der springer i øjnene ved surah Hamd, det er, at den er anderledes fra andre koranvers. Alle koranversene er for Gud, men hvis I lægger mærke til resten af Koranen, så er det altid fra Gud. Hvor et surah Hamd er fra Gud, men det er med vores tunge. Altså vi taler som om, at vi selv taler med Gud, ligesom når man læser en dua for eksempel. På trods af, at det er Gud, der har åbenbart de her koranvers, men Gud taler på vores vegne. Og resten af Koranen er, kan man sige, Guds svar. Jeg kan huske, på et tidspunkt var der en af de store lærere, der nævnte det her, at man kan se det på den her måde. Surah Hamd er vores dua til Gud, vores bøn til Gud, hvor resten af Koranen er svaret på den her bøn. Led os af den rigtige vej. Hvad er den rigtige vej? Der får du svar i resten af Koranen. Så hele resten af Koranen er kommet for at svare på det her spørgsmål, som vi beder Gud om. En anden ting er, at
Sure Hamd er Guds gave til mennesket. I Sure Hajr, ayat 87, bliver det nævnt, لَقَدْ أَتَيْنَاكُمْ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرَانِ الْعَظِيمِ. Så her bliver der skilt mellem de syv vers og Koranen, selvom det egentlig er én ting. Men det bliver adskilt på den måde, for at vi lægger mærke til, at de her syv vers, Surah Hamd, er noget særligt, og resten af Koranen er noget særligt i sig selv. Så det er så særligt, at det bliver nævnt som værende noget selvstændigt fra selve Koranen. Ikke fordi det er selvstændigt, ikke fordi det ikke er en del af Koranen, men det er så særligt, at det bliver nævnt ligesom om, at det er noget selvstændigt ud over Koranen. Og en beretning fra profeten sallallahu alaihi wa alihi wa sallam i forhold til belønning, så har vi ayyuma muslimin qara'a fatihata al-kitab utiya min al-ajr ka'annama qara'a thuluthay al-quran wa utiya min al-ajr ka'annama tasaddaqa 'ala kulli mu'minin wa mu'mina. Så profeten siger, at når en muslim der læser surah Hamd, så er det som at de har læst 2/3 af Koranen, og som at de har givet sadaqa til en muslim og til, eller til en troende mand og til en troende kvinde. Her så nævner forfatteren, at i forhold til det her med 2/3 af Koranen, hvorfor bliver det nævnt, at når du læser surah Hamd, så er det ligesom, at du læser 2/3 af Koranen. Her forklarer han, at en af mulighederne kan være, at Koranen består af forskellige dele. En del handler om Gud, en anden del handler om livet efter døden eller dommedagen, og det tredje handler om ahkam, de forskellige islamiske regler. Og i og med, at surah Hamd omhandler både Gud og dommedagen og livet efter døden, så omhandler det 2 ud af de 3 vigtige emner, som Koranen handler om. Så derfor bliver det nævnt 2/3. En mulig fortolkning af, hvad den her beretning betyder. Og i en andre beretninger, så har vi, at Surah Fatiha bliver nævnt som værende hele Koranen. Ikke nok med, at det som, at du har læst 2/3 af Koranen, det bliver nævnt som, at det hele Koranen. Og hvad er meningen med det? Her så forklarer forfatterne, at det, der kan menes med det, er, at hele Koranen bliver opsummeret i 2 ting. Troen på det rigtige og gode handlinger. Og det er præcis det, som Surah Hamd prøver at forklare os. Så du skal tro på det rigtige, og du skal gøre det rigtige. Og hvis du har forstået det her princip, så har du forstået hele Koranen. Så på den måde kan man sige, at det også er hele Koranen i sig selv. Hvis der er spørgsmål, tror jeg det er bedst, hvis vi gør det på den her måde. Hvis I kan skrive det ned, så i slutningen, så har vi nogle minutter, hvor det kun er spørgsmål og svar. Medmindre der er noget, der er meget vigtigt, at de bare ikke kan vente med det. Men ellers så skriver det ned, både fordi, at sådan så det er lidt mere sammenhængende. Det kan være, at der er nogle ting, som vi skal nævne. Så kan det være, at det bliver lidt afbrudt, og man bliver forvirret, men også fordi, at nogle gange så har man spørgsmål, og så glemmer man at stille dem, og så kan man ikke huske, hvad det var, man skulle spørge om efterfølgende. Ja? Et praktisk spørgsmål. Hvor mange lektioner vil det her være? Jeg har et par spørgsmål, faktisk. Det er helt i orden. Indtil videre, så længe at jeg er her. Inshallah, problemet er bare, at den kun er på persisk. Ellers vil jeg meget gerne gøre det, ligesom vi har med Aqaid for eksempel, eller i forhold til de store sønner, så har vi jo sagt til folk, hvor de kan finde dem. Men problemet med den her, at den kun er på persisk, og jeg tror også kun, den er i bogform, hvis jeg ikke tager fejl. Så jeg var heldig, at jeg fik fingeren i den, ellers ville jeg heller ikke have fået fingeren i den. Inshallah, hvis der er nogen, der kan persisk, så kan jeg godt prøve at hjælpe dem. Inshallah. Cirka en times tid, og så hvis der er spørgsmål efterfølgende. Med mindre der, som sagt, er nogle vigtige spørgsmål undervejs. Ikke lige præcis det her. Jeg tror, det bedste er, at det er lidt ligesom, når vi har de store sønner. Nogle punkter, som der bliver fortalt, så kan man inshallah prøve at få noget ud af det. Men ellers så har vi ligesom arbejde undervisning, det er altså decideret undervisning, som de her, der også deltager i, ved det, der er det kun mig, der taler. Så
Jeg tror, at det kommer til at være lidt anderledes i forhold til det. Andre, der har spørgsmål, inden vi går videre? Den sura, som vi kommer til at læse, er følgende sura i Hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim. Walad dallin. Hvilket oversat betyder i Guds navn den nåde, den barmhjertige, al pris tilkommer Gud, Herren over alle verdener. Den nåde, den barmhjertige, Herren over dommens dag. Dig alene til beder vi til, og dig alene søger vi om hjælp. Det er ikke 100% præcist oversat, men sådan som mening i det mindste kommer frem. Led os af den rette vej, den vej som vejen af dem, som du har givet velsignelser, ikke vejen af dem, som der har vagt din vrede, eller som der er vildledt. Og nu kommer vi inshallah til at gå igennem det, vers for vers. Bismillahirrahmanirrahim. I Guds navn, den nåde, den barmhjertige. I forhold til den her del af Koranen, og den her del af Surah Hamd, er der nogle punkter. Det første punkt er, at normalt i en hvilken som helst kultur, i et hvilket som helst samfund, så starter man vigtige taler og vigtige begivenheder med at nævne, at det er navnet på en eller anden betydningsfuld person, eller en eller anden betydningsfuld begivenhed, eller et eller andet. Som for eksempel i gamle dage er det tydeligt eksempel, at man altid sagde det i kongens navn, fordi det er ligesom den mest hellige person i landet. Men uanset hvad, så er det altid en eller anden bestemt persons navn, eller en bestemt ånd, eller et bestemt et eller andet, som man nævner til at starte med, som der ligesom skal, hvis I forestiller jer ligesom en sol, der kaster sine stråler, det her navn, eller den her ting, man nu nævner, skal kaste sine stråler over resten af det, man kommer til at nævne. Så derfor er det vigtigt, at man starter med noget, der har en vis betydning. Og det er normalt i stort set alle kulturer og traditioner i landet. Det næste er, at det ikke kun er starten i forhold til den bog, som vi har fået fra Gud. Men i Koranen er der nævnt eksempler på, at tidligere profeter også startede i Guds navn. Som for eksempel i Surah Hud og i 41. Bismillah majraha wa marasaha. I forhold til Nuh alayhi salam. At den sejlede og stoppede i Guds navn. Altså Noahs ark. Og et andet sted, Suleiman a.s., da han skulle skrive et brev til dronning af Sheba, skrev han det i Bismillahirrahmanirrahim. I Guds navn, den nåede den barmhjertige. Det næste punkt, som der bliver nævnt, er, at Bismillah, altså i Guds navn, viser den farve, som man gør tingene i, og den ånd, man gør tingene i. Vi har et koranvers, der siger, Kullu shayin halikun illa wajha. Alting bliver til intet gjort, undtagen det, der er for Gud. Det er ikke den præcise oversættelse, men meningen er det. Alt det, der er for Gud, det bliver. Alt det, som der ikke er for Gud, det forsvinder. Hvis jeg også kan huske i Koranen, så er der stadigvæk siger, Sibrat Allah, Guds farve. Og hvilken farve er bedre end Guds farve? Og det er jo ikke, fordi det er en fysisk farve, som der skal males, men det betyder, at det er den ånd, det bliver gjort i. At det, med det formål, at det bliver gjort for Gud. Og fordi at jeg kan huske, så har vi tidligere haft en diskussion i forhold til Nia, og i forhold til de forskellige stadier af intention. Om at man nogle gange siger, at man gør det for Gud, men i virkeligheden, så er det ikke 100% for Gud, hvilket gør sig gældende for de fleste, hvis ikke alle af os. Og det, at man rent faktisk kan gøre noget 100% for Gud, vil sige, at selv hvis man så paradis i virkeligheden, og selv hvis man så helvede i virkeligheden, så har man ikke ændret noget som helst, fordi at man er over det stadie. Man gør det kun for Gud. Selv hvis man vidste, at hvis jeg gør det obligatoriske, så kommer jeg i helvede, og hvis jeg holder mig for det forbudte, så kommer jeg i helvede. Og hvis jeg gør det, der er forbudt, og holder mig for det, der er obligatoriske, så kommer jeg i paradis. Og man har set, hvad paradis er, og set, hvad helvede er. Selv hvis man ved det, så gør man alligevel det rigtige. Den person, der kun gør det for Gud, og hvor mange af os kan virkelig sige det? Hvis vi virkelig så paradis, så har vi gjort det for paradiset. Og det er ikke, fordi det er dårligt. Gud har tilladt den her form for, at man gør noget ved siden af Gud, men en ting, man bare skal være opmærksom på, det er, at det ikke er 100% rent af for Gud. Noget, der 100% rent af for Gud, vil sige, at selv hvis det har negative konsekvenser for mig, så vil jeg stadigvæk gøre det.
hvilket det ikke har, og derfor er det let for os at sige, at vi alligevel gør det for Gud. Imamerne har i gentagende beretningerne nævnt, at bismillah, altså det, at man siger Guds navn, og i Guds navn, det er noget, den barmhjertige skal siges højt, hvilket er særligt for shiitisk ahkam. For kvinderne, så er der lidt anderledes regler, de behøver ikke at læse så højt, heller ikke i forhold til de normale bønder, dhuhr, maghrib, isha. Men for mændenes vedkommende, så er der nogle steder, hvor man skal læse højt, og nogle steder, hvor man skal læse lavt. Og noget af det, som man selvfølgelig, morgenbønnen, og maghrib og isha, der skal man læse det helt højt. Men selv i dhuhr og asr, så er det mustahab, at man alligevel læser bismillah ar-rahman ar-rahim højt. Selv i mustahab bønder, som man ikke nødvendigvis skal læse højt, så det måske have, at man alligevel læser bismillah ar-rahman ar-rahim højt, til forskel for ahle sunnah, som der lige præcis ikke læser det højt. Hvis I har hørt nogle gange, hvor de læser det, så læser de præcis ikke bismillah ar-rahman ar-rahim højt, men efterfølgende så begynder de at læse højt. Og selv i forhold til, når man skal spise, når man skal starte på noget, så det måske have altid at læse bismillah ar-rahman ar-rahim højt. Netop for, at det bliver en del af ens hverdag og ens tankesæt, at man tænker på den her måde. Man starter i Guds navn, og man gør tingene i Guds navn. Og vi har jo forskellige former for, eller forskellige niveauer af ihukommelse. En ting er, at man ihukommer med tungen. En anden ting er, at man ihukommer via handlinger, som for eksempel den obligatoriske bøn. Og så er der også en ihukommelse, der er indre opmærksomhed, hvilket i virkeligheden er den rigtige form for ihukommelse. Men nogle gange så kan det være, at man ikke 100% er opmærksom. Men via den her mundtlige form for dhikr og ihukommelse, så kommer den indre ihukommelse også med. Så derfor kan man nogle gange vække sit indre jeg til live og gøre det ihukommende, ved at man siger en ihukommelse med ens mund. Og det, at man for eksempel siger, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, nogle gange kan det være, at man ikke er helt opmærksom på, hvad det er, man gør, eller hvad det er, man siger. Men fordi man siger det, så bliver man lige pludselig påmindet og bliver opmærksom. Så det er noget, der hjælper en til at blive opmærksom 24 timer i døgnet. Til den grad, vi har beretninger, der siger i forhold til imamerne, når de hørte, at der er nogen, der ikke læser bismillah ar-Rahman ar-Rahim højt, så siger de, saraqul akram aya, at de har stjålet den mest, hvad kan man sige, dyrbare aya. Det mest dyrbare vers har de stjålet. Det er netop, hvis der er et vers, der skulle læses højt, så er det netop det her, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Og her så nævner forfatteren både forskellige shia-lærere og forskellige sunni-lærere, der har sagt, at man skal læse det højt. Og det er en del af Koranen. Nogle lærere siger, at bismillah ar-Rahman ar-Rahim ikke er en del af Koranen. Særligt inden for ahle sunnah, og det er en af grundene til, at de ikke læser det højt. Fordi de ser det ikke som værende en del af Koranen. Det står der, og det er fint, at man læser det, og det er også rigtigt, men det er ikke en del af Koranen. Hvor vi siger, at det er en del af Koranen. Når det står i starten af de her forskellige surer, så er det fordi, det er en del af Koranen. Og i en beretning fra Imam Sadiq a.s. bliver det nævnt, at bismillah er kronen på alle surerne. Som hvis I kigger på de forskellige surer, der eksisterer i Koranen, så er der bismillah foran alle sammen, undtagen en. Hvilket er surah Tawbah, fordi at det, som emnet er omkring, ikke er i forhold til Guds barmhjertighed, og derfor starter det heller ikke i Guds navn, den noget i den barmhjertige. Men ellers er alle andre koranvers noget, der starter med Guds navn. Det næste er i forhold til Alhamdulillah Rabbil Alamin. Al pris tilkommer Gud, Herren over alle verdener. Det første, der bliver nævnt, er, at for alle, og det er noget, som vi også nævnte i Aqaid, fordi jeg kan huske det, i forhold til det, at man søger Gud, og det her det er et af tegnene på, at man søger Gud, uanset hvem man er, uanset hvor i verden man lever. Når der er nogen, der giver en noget, så vil man gerne sige tak for det. Nogle de har den her egenskab i højere grad, nogle de har den i lavere grad. Men uanset hvad, så får man den her følelse, man vil gerne finde ud af, hvem det er, der har givet en det her, sådan så man kan sige tak til dem. Og det er der beviserne for, at man helt per natur søger efter Gud. Fordi hvem er det, der har givet en alle de her ting? Det er Gud. Men pointen til den her grad i hvert fald er, at man har den her følelse i sig. Man vil gerne sige tak. Meningen med hamd, siger forfatteren, er både en form for lovprisning og en form for tak.
Så ham, der ikke kun er, at man takker Gud, som for eksempel shukran lillah, der takker man Gud. Men alhamdulillah er både, at man takker Gud, og at man lovpriser Gud. Og det næste punkt er, at Gud med alle hans perfekte egenskaber netop er værdig til at blive lovprist. Hvis der er nogen, der er værdig til at blive lovprist, så er det netop Gud. Og den her form for lovprisning, alhamdulillah, er den mest perfekte form for lovprisning, i og med, at den er den mest omfattende. Og i virkeligheden, så kan man sige, at lidt tilbage til det, som jeg nævnte før i forhold til intentionen, at man kun gør det for Guds skyld. Den eneste, man egentlig burde give lovprisning af Gud. Den eneste, man egentlig burde takke af Gud. Og når vi takker andre folk, og det er ikke fordi, vi ikke skal gøre det, der har vi beretning om, at man skal gøre, men ikke som første prioritet, som anden prioritet. Fordi Gud har sagt, at jeg skal gøre det. Præcis ligesom i forhold til tawassul. Vi skal kun søge hjælp for Gud, men fordi Gud har sagt, at vi skal gøre det gennem profeten, gennem imamerne, så gør vi det på den måde. Ellers så skulle vi heller ikke spørge dem om hjælp. Fordi det er kun Gud, der er interessant. Det er kun Gud, der kan noget. Det er kun Gud, der kan give os noget. Så det er kun fordi Gud har sagt, at vi skal søge hjælp fra imamerne, så laver vi tawassul. Fordi Gud har sagt, at vi skal sige tak til folk, så siger vi tak til folk. Men ellers er det virkelig kun til Gud. Og generelt, når man læser Koranen, så ser man den her form for, monetistiske blik. Det vil sige, alt er vendt mod Gud. Når det handler om regn, det kommer fra Gud. Når det handler om vinden, så kommer det fra Gud. Når det handler om havet, så kommer det fra Gud. Når det handler om alt, der eksisterer i verden, og enhver ting, der sker i verden, så kommer det fra Gud. Vi kan ikke finde et sted i Koranen, hvor der står, at der er den og den person, der har gjort et eller andet. Medmindre det er nogle bestemte handlinger, som ofte så er det nævnt i forhold til en moralsk lære, man skal få ud af det. At der er nogen, der har gjort noget forkert, eller nogen, der har gjort noget rigtigt. Men når det handler om omverdenen, hvad der sker i omverdenen, så er det altid tilskrevet Gud. Og det er ikke fordi, at regnen ikke kommer fra skyerne, for eksempel. På profetens side, så kom regnen direkte fra Gud. Det er ikke sådan der. Det er præcis det samme, som vi ser. Og det er det, som en araf, en person, der har opnået den her nærhed til Gud, og arbejder med sig selv, han ser den her enhed. I stedet for at se alle de her små individuelle detaljer, så ser han enheden. Han ser, at alle de her ting er noget, som der sker, og noget, der er virkeligt. Men bag alt det her, så er der Gud. Og uden Gud vil der ikke være nogen af de her ting, der kunne ske i nogen af de her trin. Så trin for trin, så er det noget, som der alt sammen er tilskrevet Gud. I forhold til Alef og Lam, der står ikke hamdulillah, der står alhamdulillah, bliver det inden for grammatikken nævnt, at det er alef og lam med jins, det vil sige, det forklarer en bestemt type af lovprisning, det vil sige al lovprisning. Al lovprisning er til Gud. Alle følger med jens. Godt spørgsmål. Altså det der menes, det er jo type eller art. Altså det er en art, som der bliver fremhævet med det her alle følger. Så art, det er måske det mest korrekte udtryk. Det næste ord, nu siger vi alhamdulillah, det næste ord er rab. Og rab kan have forskellige meninger, og her bliver der nævnt nogle forskellige. Det første er, at det kan være herre, eller den, der ejer noget, med den mening, at det også er den, som der sørger for at udvikle det. Så for eksempel, nu er det ikke et generelt eksempel, men for ligesom, at I kan få pointen med det. Prøv at forestille jer en person, der ejer en have, og går rundt og sørger for sin have, udvikler tingene, sørger for træerne, sørger for buskene osv. Det er rab. Med den her mening. Han ejer haven, og han sørger for, at den bliver udviklet. Det andet er en stor personlighed, og en, som alle accepterer. Det vil sige, hvis den her person siger noget, så accepterer de andre det også. Det er en anden mening af ordet rab. Den tredje mening er Gud.
Så når der bliver sagt Rab, så betyder det Gud. Normalt så oversætter vi det til dansk med herre med stort, for ligesom at forstå det Gud, vi taler om. Og det fjerde er, at sammenhængen mellem Gud, her prøver forfatteren i virkeligheden at forklare, hvad der egentlig menes i den her konkrete sammenhæng. Når vi for eksempel siger Rab om Gud, så har det den mening, at det ikke kun er Gud, som hvis der for eksempel står Allah. Det er en måde at forstå Gud på. Men hvorfor er der så nogle gange, hvor der står Allah, nogle gange så står der Rab? Hvad er forskellen? Allah er Gud, Rab er Gud, men med den mening, at det er Gud, som der udvikler os. Det vil sige, på et hvilket som helst stadie, lidt tilbage til det, jeg nævnte med skyerne for eksempel, og regn. På hvilket som helst stadie, så har det brug for Guds udvikling. Det har brug for Guds konstante samhørighed. Uden Gud vil det ikke kunne gøre noget som helst. Så det er Gud, der både har skabt det, men Gud sørger også for dens udvikling konstant. Og det, der er særligt ved det her, og grund til, at det er vigtigt at nævne det her med den her mening, er, at forskellen mellem det, som vi som muslimer tror på, og det, som mange andre religioner tror på, er, at Gud ikke bare er gået tilbage. Det vil sige, at Gud har skabt verden, og så trådte et skridt tilbage og sagt, I kan passe jer selv. Og tingene kører rundt, som de nu gør, fordi nu har Gud skabt verden, og så kører tingene rundt. Det er ikke det, som vi tror på. I islam, så siger vi sekund for sekund. Hvis Gud ikke var der, så ville der ikke være noget, der eksisterede. Det kunne ikke eksistere. Det kunne ikke fortsætte med at være sådan her, uden Guds tilstedeværelse. Så det er ikke, fordi Gud har skabt noget for så og så mange milliarder år siden, og så er det bare noget, der kører helt automatisk. Det, at det kører, viser Guds tilstedeværelse. Og det sidste punkt er i forhold til, at muligheden for udvikling eksisterer for alle eksistenser, indikeret netop af det her ord Rab. Så hvis Gud er Rab eller Alemin, og tingene ikke kunne udvikle sig, så vil det ikke give nogen mening. Så det kræver, at både Gud kan udvikle folk, eller tingene, og de har muligheden for at blive udviklet, ellers vil det ikke give mening, at Gud skal tale sådan her. Så det er både fra den ene side, at Gud kan udvikle mennesket, hvis vi taler om mennesket, og at mennesker har mulighed for at blive udviklet. Det er det, som der kan forstås ud fra den her sætning. Det næste er al-alamin, verdenerne. Og det er, flertal af alam, verden, verdenerne. Men der kan være forskellige meninger. Nogen, eller det kunne have den mening, at det både er menneskets verden, dyrenes verden, træernes verden, hvad ved jeg, forskellige verdener, men noget, der eksisterer i den samme verden, som vi er i nu. En anden mening kunne være, at det er vores verden, englenes verden, hvis I hører de forskellige udtryk, Alame, Jabarut, Malakut osv., Lahut, nogle af de her forskellige niveauer af verdener. Så en ting er, at det er det samme niveau af verden, men inden i den her verden, så er der stadig forskellige verdener, hvis I kan følge mig. Så der er for eksempel menneskernes verden, der er på en måde, dyrenes verden på en anden måde, træernes verden er på en tredje måde, eller det kan være niveauer af verden. Så det er den samme verden, vi taler om, når vi for eksempel taler om alam aql, intellektets verden. Så det er stadigvæk i den her verden, det foregår, men niveauet er et niveau højere. Malakut et niveau højere. Jabarut et niveau højere. Men stadigvæk i den samme verden. Her så bruger forfatteren en beretning, der fortæller fra Imam Sadiq alaihi salam, at når der bliver talt om alamin, så handler det om mennesket. Så det handler ikke om andre end mennesker, det handler om menneskene. Og en indikation fra et koranvers er det her koranvers, hvor der bliver nævnt فَلَهُ الْحَمْدُ وَرَبُّ السَّمَوَاتِ وَرَبُّ الْأَرْضِ وَرَبُّ الْعَالَمِينَ. Hvad hedder det? Himlernes herre, jordens herre og verdenernes herre. Og her så siger de, at det indikerer, at det her det omhandler mennesket som noget specifikt. Og en ting, som det også godt kunne indikere, er, at det er den her verden og den næste verden, det vil sige det her liv og efterlivet. Det er derfor, der bliver nævnt verdenerne. Det næste er i forhold til Ar-Rahman Ar-Rahim, den nåde i den barmhjertige. Og her så bliver det nævnt, at Rahman er noget, der særligt er for Gud. Det her navn er et særligt navn, der kun er for Gud.
hvor at uden, eller når det ikke omhandler Gud, så bruger man ikke det her navn. Hvorimod Rahim er noget, som der både bruges om Gud, og noget, som der ikke nødvendigvis tilskrives Gud. Og forskellen på de her to former for barmhjertighed, hvilket i virkeligheden kommer fra den samme rod, rent bogstaveligt på arabisk, og har mere eller mindre den samme mening. Men det, som vores lærte siger, og som der også bliver nævnt i den her tafsir, er, at forskellen mellem Rahman og Rahim er, at Rahman er Guds generelle barmhjertighed. Som for eksempel, at man kan trække vejret. Er det kun for muslimerne? Det er det ikke. At man kan bruge sin hjerne? Det er heller ikke kun for muslimer. At man har en sund og rask krop? Det er heller ikke kun for muslimer. Og så videre, og så videre, og så videre. Alle de her forskellige velsignelser, det er generelt. Om man er troende, eller man ikke er troende. Om man hader Gud, eller elsker Gud, så er det det samme. Der er ikke nogen forskel. Det er den generelle barmhjertighed. Så er der Rahim, når den her særlige form for barmhjertighed for Gud. Der er særligt for dem, som der tror. Så for eksempel så giver Gud særlig retledning. Der er nogle ting, som Gud fortæller dem, der gerne vil gå den rigtige vej, og prøve at gå den rigtige vej, som han måske ikke fortæller de andre. Eller nogle tawfiqat, nogle velsignelser, som han giver til dem, der tror, som han ikke giver til dem, der ikke tror. Som for eksempel iman. Iman er en af de største velsignelser, vi har. Normalt, hvis vi skal sætte os ned og tælle velsignelser, hvilket i øvrigt er en god ting at gøre. En af de måder, man kan få, tit så er der folk, der spørger, hvordan kan man få en bedre relation til Gud, eller større kærlighed til Gud. En af de nemme ting, man kan gøre, er at sætte sig ned og tænke over, hvilke velsignelser Gud har givet en. Og normalt, når vi siger velsignelser, så tænker man, alhamdulillah, jeg lever, jeg har en sund rask krop, jeg går på universitetet, jeg er ikke dum, hvad ved jeg, alle mulige forskellige fysiske ting. Det er sjældent, at man begynder at tænke over, Gud har vist mig den rigtige vej, jeg tror på den ene Gud, jeg tror på profeterne, jeg tror på dommedagen, jeg tror på imamerne. Det er i sig selv en rigtig stor tawfiq. Jeg får lov til at komme til moskeen. Jeg får lov til at bede fællesbøn. Hvilken stor belønning det har, at man beder fællesbøn. Har tawfiq og møde andre troende, som der kan hjælpe mig til den rigtige vej, og vi holder et godt fællesskab. Og så videre, og så videre, og så videre. En hel masse forskellige ting, som der ikke nødvendigvis er noget, der er fysisk. Det er også nogle af Guds velsignelser og barmhjertigheder. Og det her, det er særligt for dem, der tror. Det er ikke noget, som Gud bare giver til hvem som helst. Så det er det, der overordnet set er forskellen mellem Rahman og Rahim. Og det sidste punkt i forhold til Rahman og Rahim og generelt Guds egenskaber er, at vi selvfølgelig skal se Guds egenskaber. Og meningen med det er både, at vi skal lære Gud at kende. Så for eksempel, hvis nu man tænker, hvem er Gud? Så har man de her, I kender sikkert, der er de her 99 navne. Og udover de 99 navne, så er der 1000 navne. Hvorhenne? I må gerne tale nu. Hvorhenne er der 1000 navne? Ja, præcis. Man får til navn. Hvorhenne? Choshan al-Kabir. Præcis. Så nogle gange, når man hører, der kun er 99 navne, så er det ikke korrekt. Inden for sunni islam, jeg ved ikke, om det er noget, de tror på, altså de troværdige beretninger, men jeg ved, at der er nogle sunni muslimer, der siger, at der er 99, der er 100 navne, og vi har de 99, og den nummer 100 har kamelen. Det siger de, profeten har sagt. Vi har ikke sådan her beretninger. Vi siger, at Allah er Gud, mere bestemt Guden i bestemt form, med stort G. Hvem er den her Gud? Han har de her 99 egenskaber. Og hvad betyder de her egenskaber? Normalt så siger vi 99 navne, det er upræcist. 99 egenskaber. Det vil sige, at Gud er på den her måde, på den her måde, på den her måde, på den her måde. Sådan så vi har en lidt bedre forståelse af, hvem Gud er. Og hvis vi gerne vil udvide det her og uddybe det, så er der 1000 navne. Som det blev nævnt i Joshan al-Kabir med Fatah al-Jannan, så kan I læse det. 1000 egenskaber. Og i virkeligheden er der også flere end det. Et af de... Inshallah, vi kommer til det på et senere tidspunkt, men overfladisk kan jeg godt nævne det. I Surah Tawhid, der kun handler om Gud. Hvorfor hedder det Surah Ikhlas og Surah Tawhid? Fordi det kun handler om Gud, monoteisme. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Guds navn, det nåede barmhjertige. Hvad handler det om? Gud. Qul. Wallahu ahad. Hvad er Guds navn? Nej, egenskab. Hvad er Guds navn?
Qul huwa Allahu ahad. Gud er ham. Huwa, fordi at der kan, nu ved jeg godt, det bliver lidt for teknisk, men fordi at der kan arabisk grammatik, mubtada khabar. Mubtada, det er hu. Det er ikke Allah. Hu, hvilket betyder ham. Allah er ham. Hvem er ham? Der er Allah, der er den ene. Kan I følge mig? Så selv når vi siger Allah og Guds navn, så er det faktisk upræcist. Det er en forklaring på, hvem Gud er. Og det her, det er ikke noget, jeg skal gå rundt og sige til folk, men bare sådan set har det op i jeres eget hoved. Det her, det er faktisk en meget smukkere forklaring på, hvad Guds navn er. Hvorfor er det det? Fordi at Allah er Guden, så ved vi, at det her, det er Guden. Men når vi siger, Guds navn er Hu, nogle steder i Koran, så er det nævnt, La ilaha illa Hu. Nogle steder står der, La ilaha illa Allah, men nogle steder står der, La ilaha illa Hu. Der er ikke nogen Gud ud over ham. Hvad klarest, Allah eller Hu? Gud eller ham? Gud, det er mere tydeligt, har jeg ret? Så når vi siger, Guds navn er ham, det betyder, at vi forstår ikke engang, hvem Gud er. Og det er det mest præcise. Så Guds navn er Hu, men vi forklarer det med Allah, Guden. Og hvem er Gud? Han har de her forskellige egenskaber. Sådan, så vi kan prøve at forstå det. Og grunden til, at vi nævnte alt det her, hvis vi kommer tilbage til det, det er, at vi både selvfølgelig skal prøve at forstå Guds egenskaber, og det er derfor, vi har de her forskellige egenskaber. Men en anden ting er, at vi også skal prøve selv at få de her egenskaber. Og det største og det tydeligste eksempel er profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Den perfekte manifestation af Guds egenskaber i et menneske. Det vil sige, at der er ikke noget menneske, der nogensinde har levet før ham, på samme tid som ham, eller efter ham, der kan manifestere Guds egenskaber så perfekt, som profeten kunne. Og det er det, der er vores mål. Hele målet med vores skabelse er, at vi skal opnå de her egenskaber. Så når vi for eksempel læser, at Allah er Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Karim, Jabbar, alle de her forskellige navne, så er det fordi, vi også skal være på den her måde, ligesom Gud er det. Og det er derfor, vi i Koran, så læser vi, at vi er Khalifatullah, Guds repræsentanter på jorden. Det er det, som mennesket er skabt til. Og hvis vi overholder de ting, der er wajib, holder os fra de ting, der er haram, så vi er faktisk Guds repræsentanter på jorden, og det er det, som vi er skabt til. Og hvis vi ikke gør, så vil vi være en dyr. Og i dag var der faktisk en, der forklarede, gav et rigtig godt eksempel. Inshallah, I kan skrive det som en parentes. I forhold til, hvis I har hørt rigtig mange gange, så fortæller folk, at dem, der følger en religion, de er bagudviklet, de følger ikke med tiden. Vi har tre forskellige religioner, som vi kender til i dag, er de guddommelige religioner. Der har været 124.000 profeter, af dem så er der ligesom tre religioner tilbage. Jødedom, kristendom og islam. I jødedommen så er der de 10 bud. Og pointen med de 10 bud er, at man ikke skal udføre synder. Så det vil sige, at vi skal huske på, at profeterne taler til det niveau, som folk forstår. Det vil sige, på profeten Musa alaihissalam sted for ca. 3.500 år siden, så forstod folk til den grad, at man ikke skal udføre synder. Dengang forstod de det. Så det vil sige, hvis jeg i dag ikke udfører synder, så er jeg først nået til 3.500 år siden. Når vi taler om udvikling og alle de her teknologi. 3.500 år siden, det er først opnået, når jeg ikke udfører synder. Hvad så, hvis jeg udfører synder, så endnu længere bagud? Hvis jeg ikke udfører synder, så er jeg 3.500 år siden. Profeten Isa a.s., han sagde, min bror Musa a.s., sagde, at I ikke skulle udføre synder. Jeg siger, I skal heller ikke tænke på at udføre synder. Det vil sige, hvis jeg hverken udfører synder, og heller ikke tænker på at udføre synder, hvor langt er jeg så kommet? 2.000 år siden. Hvis man ikke har den nyeste Windows, så siger folk, at man er bagudviklet. Vi er 2.000 år siden, kun hvis vi ikke udfører synder, og heller ikke tænker på at udføre synder. Og profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, han sagde, at jeg er kommet for at fuldende etikken. Makarum al-akhlaq. Det vil sige, at man hverken udfører synder, tænker på synder, men ens etik er perfekt. Det vil sige, i forhold til ens vrede, i forhold til ens gavmildhed, i forhold til alle de her forskellige personlige egenskaber, som vi kender inden for etik, så er det perfekt. Og hvor langt er vi så nået, hvis vi opnår det her? 1.400 år siden.
Allahu alam, hvad vores 12. imam kommer til at sige til os, er videreudviklingen af de her forskellige ting. Så i virkeligheden så er vi rigtig langt bagud. Vi har rigtig meget, vi skal nå. Jeg tror, hvis vi stopper for i dag, så det heller ikke bliver for langt. Fordi ellers så skal vi til at... Det næste er Malik Yawm al-Din. Jeg vil helst ikke gøre det færdigt midt i det hele.